Så skal vi lave skiden æg, og vi skal have lavet en sennepssovs ved at vi tager en opbagning og laver noget mel. Så skal der lidt mælk i. Og tilsætter en par spiseskefuld sennep. Det kan man jo gøre, som man har lyst til. Stærk eller mindre stærk. Smager til med lidt salt. Og når den så kogt op som nu, så smider vi et par smilende æg ned i. Det er så skiden æg, serveret med ristet bacon og en skive brød, som man plejer at få det til påske.